Så fik vi pillet underskabene af, hvor kogepladen stod på. Og så kan jeg se vandet her. Det er koldt vand. Det er varmt vand. Og så giver det mig en god indikation om, at det højst sandsynligt løber under gulvet her. Hen til vandvarmeren. Så det skal vi prøve i dag. Og se om vi kan finde dem rigtigt. Så jeg skal have pillet fliserne af her. Og så skal vi lige have banket rørene fri. Se hvordan det hele ser ud nedenunder. Så det bliver spændende. Nå, men det hjælper i hvert fald på det. Flisegulvet, det gamle flisegulv, det skulle vi have op under alle omstændigheder. Vi skal have noget andet gulvbelægning på. Men nu hjælper det selvfølgelig også, for nu kan jeg jo se den rande, som man i tidens morgen har lagt vandrørene ned i. Og jeg kan også se elden til vandvarmeren. Den går også den vej igennem. Så det gør det hele lidt nemmere. Nu skal jeg bare have fundet afløbet. Det har jeg også en idé om, hvad er, men en ting er en idé om, hvor det er. En anden ting, det er selvfølgelig, hvor det rigtigt det er. Så jeg går lidt videre med mit detektivarbejde her. Ja, nu har vi fået blotlagt VVS-rørene og strømledningen til vandvarmeren. Og jeg tænker, nu kan gode råd være dyre, så her der må I gerne hjælpe mig. Jeg håber bare, det er kondensvand fra vandrørene. Men hvis jeg lige vender kameraet om en gang. Så her. Det er ikke fordi den er våd, men den er fugtig. Hvor kommer vi ned i den anden ende, jamen så er den knastør. Har I et bud på, hvad det kan være? Nede under her, der er støbt beton. Så vandrørene løber imellem sådan et isoleringslag, og så med et klaplag ovenpå. Jeg glæder mig til at høre, hvad I mener i kommentarfeltet. Vi skal jo have flyttet installationerne, så her der har jeg tegnet, hvordan de skal løbe under gulvet. Så jeg skal have gravet en ny kanal ud til dem. Så er jeg så småt ved at gøre klar til at skal lave randen, hvor de nye vandrør og afløb og sådan noget skal løbe til køkkenet. Så stille og roligt, så skal det nok blive rigtig godt, selvom at det til at starte med kan virke voldsomt uoverskueligt, så skal det nok blive godt. Så jeg håber i hvert fald, at det her det også giver jer andre mod på at selv at bygge et køkken. Jeg har absolut ingen erfaring med det her. Om jeg har hænderne skruet ordentligt på? Ja, det har jeg vel. Bedre end de fleste, men jeg er bestemt ikke professionel. Det er ren amatør. Det her, jeg er ved at lave med rør sådan noget,
Det er første gang. Det har jeg ikke prøvet før. Jeg har nogle gode mennesker omkring mig, som jo selvfølgelig kan råde og vejlede mig på, hvordan jeg skal gøre det bedst muligt, så det benytter jeg mig af. Så det er jo altid en god ting at benytte sig af sit netværk. Det laver heller ikke sig selv, så jeg må hellere komme i gang. Ja, det skrider jo stille og roligt fremad. Så må vi jo se, hvor langt vi når i den her weekend. Jeg tror ikke, jeg får lavet hele randen den her weekend. Man kan sige, det er jo både godt og skidt. Jeg vender lige kameraet. Man har jo armeret klapbladet her med hønsenet. Heldigvis kun hønsenet. Så det er jo til at bryde op. Men det tager bare lang tid. Nå, lad os se, hvor langt det når.